Det er svært at være barn nu til dags, for alle voksne brokker og sej. Badadadadam, når slikker kager lokker dig, så skal man lade det stå. Det er ikke sundt, og det gør ondt. At man skal spørge pænt om lov, det er ikke så sjov. Alle disse regler man skal huske, det er ikke så let at fuske. Men MAG ved besked, hun har tjek på alt det man skal vide. Hun danser rundt, hun er glad. Nu har hun lært det udenad. Hvad siger du til det? MAG, er du en succes? Hvad siger du til det? MAG, er du en succes? Oh. Ja, hende MAG har fået succes, for hun øver sig på reglerne. Det skal der til. Man skal huske at rydde op, og man skal vaske sin krop, og man skal sige pænt goddag, og man skal spørge pænt om kage, og man må ikke pille næse, men det er meget sundt at læse, og at drille er forkert, og spis ikke for meget dessert. MAG ved besked, hun har tjek på alt det man skal vide. Hun danser rundt, hun er glad. Nu har hun lært det udenad. Hvad siger du til det? MAG, er du en succes? Er du en succes? Og hvem vil ikke køre med knalden? MAG, nu kan du blive til hvad du vil. Hvad siger du til det? Skal man så bare gå rundt og være sådan en total artig dingse hele tiden? Jeg spørger bare. Det handler faktisk også om at være en god kammerat, der hjælper med det hele, og som altid er parat til at gøre alt for sin ven. Pang, pang, derfor man får det hele igen. Yeah.